så er vi klar til at tage sæbe i. Klar på den, Lian? Ja. Det er lidt forskellige med, har vi ikke det? Jo. Ja. 1000%. Og også... Der er en hjemmelavet en. Sidst men ikke mindst. Den her. Og den skal faktisk ned her. Tror jeg nok. Ja, du kan godt lige komme ned i din brække. Hey, jeg har en idé. Jeg tror faktisk, den bare skal sidde der. Må jeg har en idé. Men...